Hej. Det er som om, at der er nogen, der har det lidt svært ved at finde ud af at så stemme på Bertil i Copenhagen Beta-konkurrencen, hvor han kan vinde et trommesæt til 30.000. Så jeg har besluttet mig at så lave en lille video, hvor jeg bare lige prøver at så vise jer, hvordan I gør det. Jeg har lige oprettet en Facebook-bruger til denne situation. Jeg vil selvfølgelig slette den bagefter, og jeg har heller ikke i sinde og så bruge den til at stemme på Bertil. Men nu viser jeg i hvert fald, hvordan I kan oprette en bruger på Copenhagen Beta på denne måde. I går ind på Copenhagens Beta-konkurrence, eller Copenhagen Betas hjemmeside, copenhagenbeta.dk. Så går I ind under konkurrencer, klikker der. Finalisterne er fundet. Der klikker I også. Og I kan se herinde, der er alle finalisterne. Og her ligger Bertil så. For at kunne stemme, så er I nødt til at logge ind. Så heroppe i hjørnet, der er et lille Facebook-ikon, der står log ind. Og I kan bare oprette en profil, eller I kan logge ind med jeres Facebook. Så det er det, jeg vil prøve nu. Yes, den anmoder om tilladelse til bla bla bla. Det er vigtigt at sige, at de vil ikke sende jer spam, og det er et pladeselskab. Det er et pladeselskab, og de står blandt andet for Alphabet og mange andre store kunstnere. Lucas Graham, tror jeg han hedder. Så det er ikke noget, I skal være bange for. Det er ikke noget, hvor I modtager tonsvis af anmodninger om de dannende konkurrencer. Så det klikker I bare tilladelse til. Skal vi lige vente. Yes, sådan der. Så tager den jer videre til til den her side. Jeg tror, det her folk, de tit kommer til at gå galt. Velkommen, Heilen. Ja, det er mit navn. Hvis du allerede har en bruger, skal du bruge boksen til venstre til at logge ind med. Hvis du derimod ikke har en bruger, så skal du bruge login-boksen til højre. Okay, så det er det, hvis du allerede har en bruger på Copenhagen Beta. Det har jeg ikke. Eller det har jeg jo så, men det er det, I skal bruge formentlig. Det her står jeres mail. Det er så lige min GameFAQs mail, jeg lige har brugt. Xbox. Så klikker I, og så laver I et kodeord. Jeg tror ikke nødvendigvis, det skal være det samme som jeres Facebook-kodeord. Det tror jeg ikke. Men I kan bare bruge hvilket som helst kodeord. Så jeg prøver bare lige her. Så klikker jeg opret. Okay, og det virkede. Det skal så siges, at det ikke var mit Facebook-kodeord, jeg brugte der. Så bare vælg et eller andet kodeord, det er sådan set lige meget hvad for et. Så klikker I ind under konkurrencer igen. Finalister. Ruller ned i bunden. Og up til, nu kan I stemme her. Og jeg vil selvfølgelig ikke klikke stem, fordi at det vil jo være lidt imod relevantet, så det lader jeg være med. Men det er sådan, I gør det. Så held og lykke med at stemme, og tak fordi I gør det. Yes.